Med Horsens Folkeblad i Berlin 4 af 4. Bag Ulbrichts kinesiske mur er tiden skruet år tilbage. Indtryk fra Østtyskland og Østberlin, hvor alt ligger trist og mørkt hen, så man skulle tro, at man ikke skrev december 1961, men nogle få måneder efter krigens ophør i 1945 ved Ole Sibbel. Berlin i december er vores udsendte medarbejder. En tur ind i den såkaldte Tyske Demokratiske Republik fremkalder øjeblikkeligt den tanke, at vi ikke skriver december 1961, men nogle få måneder efter krigsophøret i maj 45. Alt ligger trist og mørkt hen med de allertydeligste krigsar. Det eneste, der er sat i system, er ensretningen og politiledelsen af befolkningen. En hvilken som helst, undtagen vestberlinerne, kan uden videre få et 24-timers visum til et ophold bag Ulbrichts kinesiske mur. Blot sker det ikke uden en mængde trættende formaliteter, der demonstrerer, hvor langsomt en politistat egentlig fungerer, men også hvor effektivt over for det, man ikke ønsker. Jeg kom til Østtyskland over Gässerwarnemünde, den færgeforbindelse af hvilken mange tyskere forsøgte at flygte ind i Danmark. Da de 25-30 passagerer, som er normalen på denne årstid, steg i land ved 12:30 om natten, måtte vi først, efter at have fået transitvisum uden ret mange vanskeligheder ombord, udfylde en mængde formularer, hvorefter en pistolbevæbnet ung mand, trods tydelig sløvhed og apati præget i sit ansigt, gennemrodede hver eneste kuffert, mappe og taske yderst grundigt. Det stod klart at læse i hans ansigt, hvor rystende ligegyldigt hans arbejde var ham, men undgå det kunne han jo ikke. Rundt om i toldhallen gik et par mand, også pistolbevæbnede, med en kæmpestor, glupsk og vildt udseende sort hund, og de var parat til at slippe dyret løs, hvis noget uforudset skulle hænde. Mens man ventede på, at det skulle blive ens tur, kunne man fordrive tiden med at betragte en stor tavle, der var sat op, og som forkyndte, hvorledes Ulbrichts brændende ønske om en genforening kunne realiseres. De to tyske folk skulle blot række hinanden hånden, eller som Ulbricht nok selv mener, vestmagterne skulle kapitulere betingelsesløst over for hans krav, og så række hænderne frem som tegn på, at de ville lade sig underkaste kommunismen. I den kraftige tåge var det vanskeligt at finde perronen med det tog, vi skulle med, og hverken et skilt eller anden form for vejviser fortalte i hvilken retning man skulle vende sig. Det måtte man selv finde ud af, ved med kufferter i begge hænder at tumle over jernbanelæmerne til nogle arbejdere og spørge dem om vej. Da det hjalp, forestod der også ved perronafspærringen en efterhånden bekendt oplevelse. For 117. gang måtte vi fremvise vores pas, og så kunne man endelig gå hen til toget og sætte sig ned efter den halve time, der var gået i tolden. Troede vi da, den inderamerikaner og anden dansker, som jeg havde slået følgeskab med. Men ved perronen stod toget uoplyst og uopvarmet, og i den kolde nat kunne man nu tilbringe yderligere en halv time og vente på at komme ind i sin kupé. Fantastisk cigarethunger. Da vi stod på perronen, fangedes vores opmærksomhed af en banefunktionær, som langsomt gik hen imod os. Da han var nogle skridt fra os, kiggede han tilbage mod perronafspærringen, hvor et par andre mænd med hunde stod, og kom så hen til mig og spurgte, undskyld, men de har vel ikke en pakke cigaretter? Han fik en, og så var det min tur til at fremsætte spørgsmål. Sig mig engang, hvad pokker er meningen med den grundige toldundersøgelse og paskontrol af vi udlændinge, der alle skal direkte videre til Berlin? Hvad leder de efter? Alt, svarede han lakonisk og fortsatte med en åbenmundethed, der forbavsede. De ved jo sikkert selv, hvordan der er her i Ulbrichts paradis. Episoden gentog sig under en smule ændrede former, da vi endelig kom ind i toget. En jernbanekontrollør var så venlig at vise vores lille selskab hen i en særkupé. Han ville gerne have nogle cigarer. Hvis jeg havde nogen, kunne jeg bare komme hen i tjenestekupéen. Hans kolleger kunne også godt ryge en. Sådan et par oplevelser forbavser. Det er nemlig ikke fordi, der er egentlig mangel på cigaretter, som der er mangel på mange andre varer i Ulbrichts-zonen, hvor man netop har indledt en voldsom kampagne mod folk, der er bitter erfaring ved, at det er bedst at hamstre i god tid før jul, hvis de vil gøre sig håb om at få lidt ekstra. Men man har med de dårlige lønninger simpelthen ikke råd til at ryge. Dårlige lønninger er jo også en måde at begrænse varemangel på. Billedet blev endnu tydeligere, da jeg kørte med den østberlinske ugebane. Kun en af de 8-9 vogne i hvert tog var for rygere, mens det jo i Vesten snarere er omvendt. Og da jeg på sektorrundfarten sammen med hr. Sylten fra det frie Berlins informationscentrum på et ubevogtet sted ved muren så nogle arbejdere, gjorde de straks tegn til os med hænder og mund, om vi havde nogle cigaretter, de kunne få. Hr. Sylten kastede en pakke over den kinesiske mur, og de samlede den straks glædestrålende op. De takkede ved at inhalere dybt og inderligt,
og puste røgen op i den klare luft. Heller ikke på gaden ser man mange østberlinere ryge, så lidt som man ser smil på deres ansigter. Hovedgaderne i Østberlin myldrede med spadserende, men alle gik de tavse og deprimerede i deres slidte tøj, der af udseende og kvalitet mindede stærkt om krigstidstøj. For så vidt er det ganske let at komme ind i Østberlin gennem den eneste grænseovergang på S-banegården ved Friedrichstraße. Man må dog igennem utallige indviklede torvafspærringer vise sit pas 3 gange til forskellige af de mange vopos og ind i et lukket sidelokale beregnet til eventuelle kropsvisiteringer, hvor man bliver forhørt, om man har udenlandske aviser eller østtyske penge. Det sidste må man ikke, fordi udlandet kun anerkender den østtyske mark som værende cirka en fjerdedel værd af den vesttyske, mens Ulbricht energisk hæver kursen 1 til 1. Da jeg havde svaret benægtende og rodet min pung igennem for øjnene af de 2 bevæbnede mænd, kunne man endelig få lov til at gå ind i byen. Det første, der falder en i øjnene, når man står på den fordums så imponerende og elegante Alexanderplatz, er, hvor krigshærgede de mange gader, som munder ud her, ser ud. De tidligere pragthuse er kun nødtørftigt istandsat efter granaternes og bombernes ødelæggelser. Flere steder lå endnu ruintomter, mens de øverste konturer af det eneste store boligbyggeri i Østberlin efter krigen dannede baggrund. Det var husene på Karl Marx Straße eller Frankfurter Allé. Disse enorme bygninger, der er opført i ren ny Moskva-stil, med alt det prangende og forlorene, som karakteriserer dem, virker fuldkommen gammeldags på en østeuropæer. Nu kunne man jo tage lidt let på det, hvis man tænkte på, at alle disse mange hundrede lejligheder kom den berlinske befolkning til gode. Men det er kun specielt udvalgte og særligt trofaste partifunktionærer, som kan få deres bolig her. Parentetisk kan man overalt se, hvor grundigt Ulbricht, som man jo trods alt ikke kan frakende, en besynderlig flair for, hvorledes vinden blæser i Kreml og indrette sig derefter, er gået til værks efter udrensningen af Stalin på den 22. partikongres i Moskva for nylig. Overalt er de gamle stedsangivelser, der bærer Stalins navn, malet over og erstattet af nye. Selv på et ganske almindeligt prospektkort, jeg købte i en lille statsdrevet kortbutik, er Stalin Allé-navnet trykt over. Det var det derimod ikke på et kort over Berlin, jeg erhvervede mig i det store statsdrevne HO-varehus på Alexanderplatz. Opdragelsen af østberlinerne. Ved dette varehus bemærker man i øvrigt rigtigt kontrasten mellem de 2 Berlindele. HO-varehuset på Alexanderplatz er et af de få steder i Østberlin, der kun er yderst sparsomt oplyst og som ejer en neonreklame, mens for eksempel Vestberlins Kurfürstendamm er kendt verden over for sit strålende neonflammehav. Derimod findes der i Østberlin mange reklamer af anden art, politiske transparenter, tavler og plakater. På omtrent hver eneste lidt større husmur er ophængt kæmpe plakater og transparenter, som i korte og om det tredje rige mindende slogans forlanger, at Vestberlin skal være en afmilitariseret stad. Bonn-militaristerne skal fjernes. Krigsminister Strauß skal væk. Man skal slutte op om sit fædreland for at bevare DDR, og at man skal deltage aktivt i genopbygningen af den socialistiske republik. Både det sidste og især næstsidste kunne nok behøves, da Ulbricht ved, hvor små rødder hans regime har i befolkningen, mens kravene om en afmilitarisering af Vestberlin virker uhyre komisk på en fremmed. For mens jeg i Vestberlin kun så meget lidt militær, og kun ved zonegrænsen, var næsten hver 3. person i folkemyldret på Rathausstraße en Ulbricht uniformeret. Når man gik på Rathausstraße og andre steder i Østberlin, kunne man da heller ikke undgå at lægge mærke til hver eneste bil, der passerede. Hver gang en bil kørte forbi, slog nemlig en stank af dårligt forbrændt benzin op i næsen på en. Til julemarkedet på Max Engels Platz. Da jeg opholdt mig i Vestberlin, var man endnu næsten ikke begyndt at træffe forberedelser til julen i forretningerne, men næsten alt i Østberlin var præget af den kommende højtid, og det skønt julen med sit kristne indhold står i direkte modstrid med de ægte marxistiske og leninistiske tanker. Men noget skal man jo have til at aflede folkets tanker fra det slette styre. Og det gjorde man forsøg på med et mægtigt julemarked på selveste Max Engels Platz, der selvom den er opkaldt for at hædre disse kommunismens skabere, endnu ligger fuldkommen udbumpet hen. Dette kæmpe forlystelsesmarked var fyldt med boder på lange, fuldkommen lige striber, hvor man kunne købe varer, som man herhjemme ellers anskaffer sig hos købmænd, trikotagehandlere osv., skydetelte, tombolaer, karuseller, luftgynger og andet af den slags, man finder i et tivoli,
og i de mange store højtalere sang spæde barnerøster juleinspirerede sange. Men skønt her var tusinder af folk, og julemarkedet på sin vis var virkelig imponerende, lød kun sparsom tale og latter. Selv her, hvor simpel livsglæde skulle udfolde sig, rådede den samme trykkede og deprimerede stemning, som man mødte den i folkemyldret på gaden. En af årsagerne var sikkert, at også her var folkemyldret for en stor del uniformeret. Unter den Linden. Og så kom jeg til den gamle, strålende pragtgade Unter den Linden, hvor berlinerne i sin tid gik deres elskede søndagsture, satte sig på en af de mange fortovsrestauranter og betragtede det leben, der udfoldede sig ved verdens mest berømte lindetræer. Hvad er der tilbage af den nu? Jo, Friedrich Wilhelm Universitet står stadig, dog blot under det over for kommunismen mere neutrale Humboldt-navn. Og også den berømte Deutsche Staatsoper er restaureret og igen taget i brug. Men ellers er der i dag på Unter den Linden mest ruiner og tomme pladser, hvor der engang lå huse. Med 2 undtagelser, der i deres kolde vælde står i et mærkeligt forhold til omgivelserne. De 2 bygninger ligger over for hinanden, lige før det stykke af gaden ned mod Brandenburger Tor, hvor man på det sidste har fjernet lindene for bedre at kunne holde kontrol, og de 2 bygninger er henholdsvis det russiske konsulat og de nye Hitlerjugends hovedkvarter, Freie Deutsche Jugend. Mach das Tor auf. Nu kan man indvende, at indtrykkene fra denne kiggen lidt rundt i Østberlin danner en undtagelse fra, hvad man kunne opleve de fleste andre steder i Østtyskland, og det gør den for så vidt også. De fleste andre steder ser det endnu værre ud. Det sidste glimt, jeg fik af Østtyskland, var ved grænsestationen Schwanheide. Her har man ikke undset sig for lige op til banelinjen at have anlagt en DDR-militærkaserne, for en hvilken hele tiden kører store lastvogne belastet med Vopos. Over kaserneindgangsdøren kunne man selvfølgelig læse Das Vaterland ruft, schützt die Sozialistische Republik. Fædrelandet kalder, beskyt den socialistiske republik. Minder den slags slagord dem om noget? Ja, mon ikke om det diktatur, der gik forud for det, Ulbricht er afløseren af. Slagordene og meget andet er næsten det samme som i Hitlertiden, som førte til den store katastrofe i 1939. Skønt Hitler som Ulbricht altid påberåbte sig freden som sit eneste mål. På den vestlige side af sektorgrænsen står der som kontrastparallel til kaserneskiltet 3 ord på en lille plakat ved jernbanelinjen, som kunne bidrage meget mere til en genforening og til fred mellem øst og vest. På skiltet står Mach das Tor auf, omskrevet riv muren ned. Ole Sippel.